Flexdal er kommet med deres nye, allerletteste pumpe, og det er den, vi kigger på i dag. Flextail Gear hedder ikke Flextail Gear mere, nu hedder de Flextail, og deres nye pumpe Zero Pump er markedets letteste pumpe. Den vejer nemlig kun 34 gram. Med pumpen følger der som altid et væld af ventiler, sådan at du kan pumpe alle lægunderlag op. De gamle ventiler var lavet af hvid hård plast. Nu er ventilerne blevet sorte, og så er de af dejlig blød gummi, sådan at man bedre kan få dem til at passe ned over de forskellige ventiler på lægunderlaget. Umiddelbart ser det ud som om, at ventilerne har ændret lidt på størrelsen, og det tror jeg personligt er fordi, at som tiden er gået fra den første Flextail-pumpe kom, jamen så har Flextail nok fundet ud af nu, at der er flere underlag, der er kommet på markedet, som deres ventiler ikke passer til. Så ventilerne er nu blevet en del større, og nu er gummi, så de passer meget bedre på alle ventiler. Som sagt, så vejer den kun 34 gram og er ubetinget markedets letteste, men du skal være opmærksom på, at den kun presser 2,5 kPa. De andre pumper presser jo 3,5 og 4,5, så der er ikke så meget tryk på denne her. Den kan kun blæse 180 liter i minuttet. Det betyder i praksis, at det tager omkring 1,5 minut at pumpe et for eksempel Tamarast Neo Air lægunderlag op. Og har du et af de store lægunderlag, for eksempel Mondo King, så skal du altså regne med, at det tager omkring 3 minutter, før den her lille, lette fætter får den pustet op. Zero Pump kan selvfølgelig også suge, men hvis jeg skal være helt ærlig, så er det altså ikke derfor, at du skal købe den. Hvis du sætter den til at suge dit underlag, så vil jeg sige, at det er langt hurtigere, at du bare lige selv ruller dit underlag sammen og tømmer det for luft, fordi de her 2,5 kPa, det er altså ikke ret meget, så du er advaret. Men den er genial, hvis det er, at du gerne vil blæse et underlag op. Som altid, så har Flextail i deres pumper genopladet et batteri. I den her lille fætter her, der er der 650 mA, som kan genoplades. Men når du nu sidder med pumpen i hånden og gerne vil genoplade dit batteri, så kan det måske være en lille smule svært at finde ud af, hvordan du gør det. Heldigvis for dig, så er du jo hos Spejdegear, og vi er jo en hamrende professionel kanal. Derfor var det jo selvfølgelig ikke noget problem for os med det samme at finde ud af, hvordan man genoplader det her batteri. Hvor er det genopladet? Se, det er jo det, han ikke kunne finde ud af her. Nej, det er ikke der. Åh, Gud. Den kan ikke lades op igen. Er det nede i bunden? Der er ikke noget. Det vil ikke lade sig finde. Hvad fanden står der? Det står deflate. Altså, hvor man kan sætte den til at lade op henne, ikke? Det er jo genopladeligt. Ja, fordi den sagde nemlig, at man kunne skille den ad. Må jeg lige se? Jo, den er der. Jo, den er her. Du genoplader dit batteri ganske enkelt ved, at du skruer bunden af det her op, hvor der står. Hvad fanden står der? Ja, og jeg kan se det på dig. Du vil gerne have den med i fraklip med det samme. Du genoplader batteriet ganske enkelt ved, at du her, hvor der står 1,2, skruer bunden af. Og på den måde kommer du ind til det lille batteri. Her er det lille batteri, og hvis du kigger ordentligt efter, så vil du kunne se det lille hul, hvor det er, du indsætter kablet, som selvfølgelig følger med. Du oplader med andre ord batteriet direkte fra kablet og ind i batteriet. Det er ganske smart. Der er også en lille ladeindikator på batteriet, sådan at man kan se, om den er ved at lade, eller om den er fuldt opladt. Så bliver den grøn. Når batteriet er fuldt opladt, så holder den cirka i 25 minutter, og det vil sige, at du kan vel omtrent puste 10 underlag op. Det vil sige, at er du på en weekendtur, så er en opladning mere end rigeligt. Fra batteriet er helt fladt, så tager det cirka en halv time, før at det er fuldt opladt igen. Endnu en af vores små produktfilm er nået til vejs ende. Hvis du godt kan lide de her små film, så giv den lige et lille tommelfinger, så hjælper den med at sprede budskabet på nettet, og så er vores arbejde ikke helt forgæves.